Har du altid følt dig anderledes? Som om alle andre bare var dødelige, og du var speciel? At du var visere end de andre, stærkere og mere blodtørstig, mere kærlig, empatisk, forstående, elskelig og elskende, festligere, med en større tørst efter rødvin og ingen tømmermænd dagen efter, med en kærlighed for moder jord, naturen og jagt som ingen anden, og at du decideret lyser på en måde, som kun solen kan. At du har lyst til at smede tordenkiler, så stor som den armbold, du ville smede dem på, samt en utrolig trang til at læse højt af dagens nyheder, imens du hjælper dine venner af med deres dyrebare ejendele. At du har tilbøjelighed til at nyde nattens smukke, klare kølighed som ingen anden. Der kunne det tænkes, at du er barn af intet mindre end en Gud. Som barn af en Gud er det din pligt at uddanne dig. Denne uddannelse kan kun foregå på verdens mest prestigefyldte helteskole ved foden af bjerget Psykolympen. Skolen hedder CSS. Center for sind og superstyrke. Og det er her, det skal vise sig, om den guddommelighed, du føler, kan udvikle sig, næres og vokse, så du endeligt kan udleve dit rigtige potentiale og blive en rigtig